Værsgo. Åh. Oh. Det var ikke fedt. God kamp. God kamp. Jeg har fire meget, så jeg har faktisk dem ikke.
Tænk, hvis jeg bunker. Tænk, hvis jeg... Og jeg ikke lever anker. Det er da mere... Det er da mere sindssygt, end jeg lige troede. Tænk, hvis jeg bunker. Du har 6 eller 5 et, der ikke kan skifte. Ja, nemlig. De, og det er også det, der er begyndt at tælle. Da jeg begyndte at tælle, så virkede de bare alle sammen. 2, den kan noget. Ja.
Det er sygt nok. Bare en af dem kommer, tænker man. Nu fik jeg nok til at sprede sig, ikke, mand? Inden jeg kom ind. Vi forsikrer os. Som spiller forkert, den her. Jeg har håndteret et eller andet kunsttræk, der skal sige. Hvis den er grøn, så til det. No shit.
Det är åter en.
Tror du er inviteret med for? Åh ja, ellers tak. Ja tak. Amigo. Det er sgu sødt. Det er noget, jeg kan sige til København, kan lære noget af det her. Og kaffe? Jo tak. Sæt et brev til ham, Rigi. Thank you.
ikke gør det der. Kasper, gider du ikke hente noget vand til kaptajnen? Eller bare til mig så? Hip hip. Så hitter man ikke det. Jeg kan vælge at spille ud til gut. Så prøver jeg at finde, om det ser rigtig ud. Det var Måns Knudsen tidligere. Nej.
Det var sådan en samme situation. Ja, det var en modstander, der havde spurgt ham, om han måtte rulle det over. Så han sagde nej. Det er simpelthen den mest basale færdighed, man skal have som backgammonspiller. Det er, at man kan rulle lidt. Det er, man kan ramme højre side. Plads mere tilgængeligt. I princippet er jeg enig med vores. Det er 6-5 med to mand her. Ja, okay. 3 mand her, så bliver jeg ramt. Ja, det gik derovre, fordi jeg tænkte, det er det. Det var kun 6-5, og så netter. Ja, det koster. Ja, man skal ikke det at tage noget for givet. Det skal man ikke. Thank you.
Ja, ja. Det er noget vigtigt. Det er aldrig været tættere på at vinde guld. Men jeg i dag. Satan, så frisk du er i dag, bror. Det er vildt. Nej, vi skal også kunne holde den anden ud i det næste 36 timer. Ja. Ja, nu er jeg nærmest til Horsk for at spille i morgen. Okay. Hvem skal vi møde dig? Tim. Ja, det er sådan, det er der. Det er for det, for det. Der er nok kun 4-6'er. Det er fint op. Sådan her. Den går kun 16 gange. Sidste gang, der er sådan noget til at spille færdig. Du kan da prøve. Hvis jeg vinder 16 spil på den måde, så... det ville være meget imponerende. Eller ikke imponerende, måske. Så har jeg sgu nok lavet en fejl. Til. Har du engang gjort det? Nå. Hvad hvis jeg... Den ser jo ikke så pæn ud igen. Min stilling altså. Det kan kun blive pænere. Satan, så er det sikkert, at man skal vende.
man sige. Så vil du duplikere for kameraets skyld. Sæt femmeren hernede. Ja. Helt naturlig udvikling. Tiger. Den anden tiger, du var ikke rigtig.
så jeg giver ikke til en risiko. Nej. Jeg er blevet. Det synes jeg også. Vi er alle tilfredse. Det er sådan en, ligesom jeg har, ikke? Plastik. Får du lige derovre lejmænd? Åh, men jeg skal lige ud over. Den sætter i? Ja. Det er bare sådan, at den sidder ikke for at beskytte.
sekser til gevinst, så bliver det lidt. Han tog sig ved hvide af. To hvide af. Det er det, jeg mener. Ja, det er meget svært på to år. På en mindre plads. Kun 21.
Det føles som en sejr. Alt rabat. I Jylland, så skal man have rabat. Okay. Har du en? Jeg har en. Peter, får du noget kaffe? Ja, men jeg tror ikke, jeg skal have mere lige. Nej, jo. Thank you.
Fører ræsen, så kan man ikke sidde der og hvile på lavbærne. Det ser rigtigt ud. Thank you.
Jeg har taget med en firehus her. Så var den blevet siddende. Så var den bare all in på den der.
7-10, 9-10. Op for dit bord. Nej. Det var det, du havde. Floppy bord. Nå, der må være noget, der rammer den der her. 2, 3. Sådan sat mig også godt. Næsten en sekser. Så du det? Det var næsten en sekser. Åh, oh, det er den forkerte for dig. Når vi nu spiller med de hårde regler, med alle, så er den der. Ammunition, den er bare blæst så ud. Nå, hvad er det? 9 og 11. 9 og 11. Det er sådan noget, jeg ikke også står overfor en enkelt gang. Chips. Mm-hmm.
gå efter guldet. Så vil jeg heller ikke så meget værd i bagen. Jeg har været begyndt lige. Min backgammon go er blevet til. Gammon go. Blevet til gammon go. Ja, du siger danse, danse, danse. Okay. Ja, du siger mere andet, mand. Det kan man, det er kun mig, der kan sige det. Tre mand og fem tilfælde. Utilfælde. Og man bliver også et tabspil. Jeg tænkte, du rullede det der 3-2'er i midten. Ja, dobbelt 3. Ud. Ja, og dobbelt 3'erne, så lige pludselig den hyldede lidt. Nå, 5-10. Ja. Syv år spillet.
Det var Peter, der byttede for mig. Vi har aftalt at spille noget rundt. Hej, ude og hjemme, du ved, ikke? Der er kø på det i dag. Nej. Jeg skal nok vinde den her. Det er bare en længere rejse end forventet. Er der ruller derude? Er der ruller derude? Ja. Det er været stort. Der er jo ingen, der bliver ærligt, som vi har kørt over derovre med. Hvad er fra?
har så lyst til at nappe den. Det skal ikke bare sige det med engelske ord. Ja, jeg tænker på den til den til den til. Jeg må nok ikke rulle først, jo. Det er sikkert. Okay, hvis du står på mig. Det vil jeg gerne se. Sige bare ordene. Bare mig den samme. Skal jeg gøre
plus 5. Det er godt slukket. Vi er bare spiller, hvor jeg vil sidde med ryggen mod muren hele partiet. Og nu kan jeg blive favorit, hvis det går lidt godt. Hvis ikke jeg lige havde begravet mand hernede, nu vil jeg spille lige, når vi spiller igen. Bare du ikke får os nede, jo. Efter han er blevet ramt, har han spillet fantastisk. Den så nok ikke. Jeg er jo ikke sikker, at du har haft din sidste dans i det her parti. Så kan du lige tænke på. Det tror jeg. Det tror jeg. Men det er jo ikke sikkert. Hvad? Jeg har mindre end... jeg venter på, at jeg lukker. Man ikke sætte hans hjerne i gang. Det, der, det er coaching. Du. Nej, det er tak, lad. Sådan der. Nu skal jeg lige kigge en gang, så ruller vi. Det virker meget nemt. Det virker meget nemt at tage. Den ikke stod der. Så var det bedre at tage. Jeg er ved at forberede dig til næste spil. Jeg skal lukke bordet, så er det bedre at tage. Det er kun tage 5 gange, hvor jeg gør det der. Nej, min bror skal gå til mig. Altså, du kan lukke et take ud af mig endnu. Ja, det er svært. Det er jo træet. Ja, ja. Det kan han godt sælge den på. Fordi jeg bliver med. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg ved, hvor træt det er. Noget, ja, du skal bare noget at skyde på. Ikke at danse. Åh, det er godt. 2. Det kan du lige være godt til at tage. 16-2 eller så. Hvordan er det bare at stå og se på? Du kunne jo gøre en trofæk. Så vil jeg tage på til, hvor jeg Øj, anker! Åh, så røg det igen. Hey, du blik her. 3'er og 6'er. Ja, der fik du mig. Så. 6. Jeg skal bare ikke sætte noget ned i hullet. Så bliver du oppe. Nå, det er en fejl, jeg må leve med. Tegn på, at jeg ikke dækker, når jeg ikke rammer. Mm. Det kan også være en fejl, man kan løbe med. Vi skal lige have dem rundt, til de står pænt. Jeg vil gerne se, hvad slår. Oh.
skidt rullet. Nå, nu kan jeg ikke indkende. Hey, du brugte kontakten, Rolf. Yes, sir. Det er nok et dobbeltskud. Det er en dårlig etter. Ja. Ikke netter! Åh, kom så da. Så må vi starte. Han går til skuden. Se. Ja da. Sådan. Så. Det bliver ikke den 15. brik. Aldrig her, aldrig her ikke vil rulle passen af så meget. Hvordan kan du ikke rulle en passe der? Altså, jeg var pauset. Brug den på fri. Det er langt i noget parti her. Det tror jeg ikke. Det er svært. Jeg har allerede. Men okay. Nå. Sådan. Helt naturligt lille kund. 16-5, 9-10. Mine er værre, Nis. Hvor mange flere har du? Fordi jeg gik jo hjem og... Ah, nu er jeg favorit. Det var jeg ikke før. Du lavede hjemmearbejde efter, du havde været på arbejde. Det var helt sygt, det var det. Det kunne jeg ikke svare. Nej, jeg kan ikke svare. Ja, ja, ja. Jeg kan gætte på lige under 50, men over 45. Så er planen jo alligevel lykkes. Ja, lige. Ja, det er det, jeg skal i det her, i den her grund. Ja, jeg skal bruge sin gang imellem. Ja, det er faktisk lidt ærgerligt. Ikke før tid, jeg skal bruge pointet jo. Jeg skal ikke have 10 minutter til at ødelægge noget. Det er ærgerligt, at den trækker så langt ud, fordi... Statistisk set har du også... Sandsynligheden for hjerteslag stiger bare jo længere kampen nu. Jeg er ikke nået at blive... Det er så rigtigt, som det overhovedet er. Det værste, der kan ske, det er måske også alligevel når at blive det, men ikke når at fejre det. Ja, så vil jeg alligevel hellere have det på min bagstænde. Jeg er meget spændt på, om det overhovedet var til, ikke jeg tog. Det er bare sådan et, hvor du skal danse, så jeg kan reddoble som underdog. Og vinde freak-skammerne. Det er nok bare sådan noget, det er bare sådan en standard-pass-ting. Det gik i hvert fald over dårligt. Det gik dårligt på den lidt udvendede måde for mig. Der. Sådan er det, Rolf. Men det var måske de promiller, du havde regnet med, så du, så du kunne tage. Når man ikke, da folk er roligt den anden side af brættet, så sker sådan noget. Nej, de promiller, den kan man sgu rigtig regne med. Jeg synes, jeg har presset den lang tid. Helt ned til ingenting. Jeg kan ikke et eller andet mærke, det er mere hitte eller noget. Ja, der er lidt duplikation i. Hvad er det skifter ind her? Så må man bare skifte totalt. Det kunne være meget festligt. Kan du huske, hvad jeg sagde sidst? Den tyndeste bliver til nogen snart. Ja, men hvis kuglen ligger ved den, så er den sgu nok rigtig spillet.
Det var også, den virkede til gengæld. Den virkede. Jeg var fandme tynd. Den giver mig 2 og 4 over hele linjen. Jeg vil gerne ramme noget, uden du laver et anker. Så kigger vi på det. 2 og 4 over hele linjen. Ej, nu har jeg muligheder igen. Skal vi ikke bare tage fejlen? Jeg skal ned og blive for god. Jeg tror bare, jeg... Jeg tager fejlen. Det der retur er helt godt. Så ikke bliver for god. Hvad sker der egentlig? 1, 6, 3. Du bliver, du er modspil. Du lover anker. Det er nok bare en standard, dog. Man tager kun mod skarpere spillere for lidt. Jeg skal lige have en tisse på os bagefter. Nå, skal du tisse? Så har du pludselig lige 5 minutter ekstra til det. Ja. Så vil jeg sidde med sorte bukser herovre. Lad os breake. Jeg står den nede på 6-9 stadigvæk. Hvis jeg var favorit mod dig, så hører vi ikke lige den gang.
tror, du får stykker til, hvis vi andre var spiser, der er røde vin. Har du set den nye, stor favorit. Dog var du lidt større med fire mand på, på de to punkter. Ja. Hvem af jer har sagt det der, så kunne vi lige så godt have startet med det? Jeg kunne lige så godt starte med en syver, ja. Hvem af jer har sagt det? Jeg tilbød Rolte, da han førte 6-0. Han var lige ved at føre 16-5. 14-5 på en dårlig sekvens. var den for god? Jeg er enig.
på tavlet, Rolf. Det er det, man ser hele tiden. Mm.
så ruller du den bare fremad. Altså. Ja, det skal jeg bare på. Jeg vil bæreste med herovre. Prøv at rulle 9, faktisk. Jeg kan ikke finde en rulle, der ikke rammer. Jeg kan finde en, der ikke rammer. Jeg skal nok kigge længere alligevel. Jo, du kigger kun på den, det der er kamera på, og så spiller du en kaffe alligevel. Og nu står der 6 på Ace eller et eller andet. Du venter på, at jeg boster. Jeg tror, nu er det dårligste runde. 4-2. Den er simpelthen for lækker. Den er simpelthen for lækker. Jeg tænkte, hvis du har spillet den her 3 og den anden 4, så tror jeg ikke, spillet vil fortsætte. Det er det værre. Det er ligesom en god komfort. Ja. Og mange af dem lukker også et punkt, og hvis ikke, så må man leve med et skud. Og bordet er bostet. Ja, og bordet, og så er der flere samlet op. Og, ja. Det er så fandme lidt. Og man kan ikke lide dobbelt retur ud til, hvad der sker. Den hedder 16.700 år.
den skal ikke frem. 6-2, 6-4, 6-6. Hvad synes du? Er det den, du håber, jeg spiller? Det er mærkeligt. Jeg spiller, men du kender mig. Så er der den her, selvfølgelig. Så bliver man overfaldet. Det er ikke det, jeg var overfaldet. Jokeren. Okay. Nu må jeg så med nøjes, kan du det? Pas 3. Så det. Det var plan A. Thank you.
Jeg skal med i ræs. Jeg vil redde jammeren. Bare jeg ikke bliver tvunget til helt løs. Det kommer ikke til at ske. Nok en pip bagud. Det er omkring. Og jeg kan rulle mig foran, jo, hvis jeg er heldig. Ja, du kan komme foran med to pips. Men få det er, som at du dør alderdom i løbet af 17 minutter. Det er nok ikke alderdom, så.
lige en pip mere. Den spiller to af os. Den lille spiller fem. Den spiller hele lille lort til. Var det lige præcis nok? Hvad det passer, det ved man ikke. Det er muligt at regne ud af dem her. Så er man god favorit. Jeg strækker lige ben samtidig. Nej, der skete noget, mand. Han tog kraft. Hvorfor skal der 14 år? Det var nemme. Så skal jeg have nogle fastlag med. Så er lige vildt ud. Det var ikke en rigtig oppe, eller en dårlig rigtig oppe. Super dårlig. Jeg så der 5-5-2, det var derfor, jeg sagde, nu er jeg glad for situationen. Fordi jeg altid har været 5-2. Du har selvfølgelig taget terninger, så... Det bliver den nemme beslutning. Det er et kæmpe pas. Åh nej, jeg er lige med i ræsen. Jeg kan godt se det. Hvad er det? 14, 12. Det mangler 5, mangler 3. Og det er over 30, mand. Ej, så passer jeg. Jeg fik den lige til 25, kort til godt. Du stod på idderen, så var det godt, du regnede en gang til. Ja. Du stod på idderen. Så er det også et pas. Så det er meget nemt. Så er det også et pas. Hvad skal der? Mangler 5, mangler 3, det er ikke 34 eller sådan noget? 3, 34 eller? Ja, det har jeg ikke. Så nu står jeg på 5'eren eller 4'eren, gør det bedre. Det fik jeg, fordi jeg var favorit. Det var 24.
Så er jeg oppe i ræset i hvert fald. Nej, så er den stoppet. Så nu har du den farlige forføring. Hun er overgået af 15-13. Og 16-0. Den er altså... Ja, den er til at overskue. Det er sikkert brok. Man kan tage den. Ja. Altså lige da du sagde det, så ruller jeg pas 4. Bagved med en pipper. Det kan næsten ikke blive værre. Så bliver jeg ramt med en dobbelt ring. Det er lortet godt. Næh. Ikke lige den. Ej, skal man klare den. Jeg vil bare smadre den. Og så går den 5'er til at stikke af på. Det kan næsten ikke holde ud. Jeg tror, du også skal køre bilen, ikke? Skal du køre bilen? Cykler du hjem? Ja, rigtig godt. Åh, oh, det er fandme cool. Så bor du lige herude. Tror du, der er et øjeslip?
double 4 kan. Ja, det kan spilles. To af dem kan også spilles. Ja, det kan finde.
15 tøm. For alt er fyldt. Den var stoppet, ikke? Nå, der er mærket. Synes tiden passer? Hallo, det betyder dobbelt. Skinnet lidt. Hvis man lige kunne rulle et sæt mere, som ikke var med til det forrige. Det er en dårlig facet, for eksempel. Ja, lige præcis. Bare for at nævne mig helt tilfældigt. Bløde 3-2. Jeg tror sgu, jeg har en liter på. Dækken, så kan du hælde den også. Ja, dækken er så rigtig den, der skal. Vi tager en fin count, der var et. Jeg har rullet 6, jeg rullet 12. Jeg har rullet 24, 10, 34. Jeg har rullet 8. 34-14. Ja, det kan vi ikke. Hvad står der noget? Omvendt score. Ja, omvendt score. Men vi er altså bagud 2-0 til du, ikke? Det var lovligt, ikke? Jo, så var det. Så tager vi. Thank you.
15-15 der. Du har lyst til den her. Okay, alle ting er skudt. Det er kraftigt med dårligt spillehold. Det kan være. Du kan være så smuk. Ej, der er selvfølgelig 3, der ikke gør, så det kunne være 8, ikke? Det bliver nu. Det er ikke, længe jeg er nærmere til at vente.
til 9. Ja. Jeg vil gerne rammes. Jeg vil ikke rammes. Jeg sidder og tænker over. Nå, der var jeg uheldig. Mega. Ej, ja. 5-1 var vist fint til mig. Jeg giver lidt lige. Okay, så er det nemt at spille. Gud, det er bare med bare. Sådan. Den er stor, hvor den skal. Det er den her, jeg vil have dernede. Jamen, hvad hvis du slår 6-4? Det er sikkert en brok.
første tidspunkt at få en auto på. Spændende tunnel. Jeg ser det lange lys. Det var to brænd. Ja. Thank you.
vi prøver. Prøver. Det er nok ikke en joker. Til de rette odds. Spiller man også til de rette odds. Ja, de er vildt ringe. Hvis jeg er rigtig heldig, så sidder han over. Jeg har lige rullet 6 pænder bag, hvor jeg skal ud. Åh, for den, jeg så det. 10 til min holdkammerat og fælde. Har du hørt noget lignende?
Sådan, Rødvendt. Stormester. Bare vi rykker ned.